Allerførst skal det handle om teknik. Og jeg har skrevet det første punkt. Brug stativ. Altså et simpelt fotostativ som det her, det er alt rigeligt. Det her det koster 600 kroner, 700 måske i Elgiganten eller alle mulige steder. Og det gør simpelthen, at man kan få et roligt billede. For man kan sige, at det der er hele humlen ved det her med den måde, I ellers har brugt jeres mobil på til at lave videoer af venner eller familier eller børnefødselsdage eller hvad det er. Altså der er det jo ligegyldigt, at billedet ryster eller at det ser mærkeligt ud, men det er det bare ikke, når man skal bruge videoen til noget professionelt eller skal sende den ud. Der vil man hele tiden tænke, hvorfor er det, at billedet står sådan hvorfor ryster billedet? Det vil man sidde og tænke, så man bliver forstyrret i kommunikationen. Men jeg vil sige en ting, hvis ikke man har, altså jeg har lavet en del videoer, hvor min bruger næsten sig selv som stativ. Men jeg vil sige det første, hvis I kun skulle lære én ting fra det her kursus og huske det, så er det, det er nummer et, det er, at man aldrig nogensinde må filme sådan her med sin mobil. Det her, det går fint nok, hvis man filmer en kat eller barn eller et eller andet, så er det fint nok, men for at matche billedrammen af sådan en 16:9 billedramme, så skal man vende sådan her. Og så kan man godt lave et nogenlunde billede, hvis man sådan bruger kroppen som stativ. Sådan her kan man faktisk godt lave et rimelig steady billede. Det der så bare er, det er ved, at mikrofonen sidder hernede, så man kan hurtigt komme til at dække for sin mikrofon. Og det kan man ikke høre, det er det, der er ved optagelser med en mobiltelefon. Du kan ikke høre det samtidig med, at du optager. Så det man skal passe på, hvis man er ude, og man ikke har noget stativ, og man bruger det sådan her, så kan man jo stå og følge med i, hvad det er, man filmer. Så skal man passe på, at man holder mobilen sådan rimelig sådan her, og så meget, meget steady. Altså sådan. Men nummer et, det er helt klart et stativ. Så et almindeligt fotostativ som det her. Og der bruger man så sådan en, det er forskellige ting. Altså der var noget, der hedder en grip tight mount, som er selve den her mount, der får kan sætte mobilen fast på et stativ. Der er forskellige udgaver af det. Men her, der er den her, som jeg synes er, fungerer fint. Det her, det er jo et stativ, som du ikke kan... Altså, det er ikke meningen, at du skal, panoreringer, eller sådan tilt op og ned i dit... fordi det dur sådan et stativ til. Det her stativ, det er lavet til stillbilleder. Men det kan gøre, det er, at det kan få din... Det kan få din mobil til at sidde i vatter, og den kan sidde stille, og det er der, hvor den så laver et steady og et godt billede. Så helt klart, nummer et, det er at bruge et stativ. Nummer to, det er så, at man kunne bruge i forskellige situationer, er det rigtig godt at bruge en mikrofon. Det her er sådan en klipsmikrofon. Og samlet, man kan også bruge en trådløs mikrofon. Og alt det her, det kan man jo købe i Elgiganten eller bestille over nettet alle mulige steder. Jeg har meget tit anbefalet det, der hedder podconsult.dk, og det er altså ikke noget, jeg bliver betalt for at sige, men jeg synes, hun er rigtig god. Hun er tidligere DR eller lydtekniker og har som sådan en nebengeschæft at sælge sådan noget udstyr her. Og hun er rigtig god til at rådgive, hvis man for eksempel har en Samsung-telefon. Hvilket stik skal man så bruge til en mikrofon? Det er ikke sikkert, at... Eller det er nok ret sikkert, at det ved ham nede i Elgiganten ikke noget om. Han sælger bare et eller andet. Så derfor er det rigtig godt at ringe til sådan nogen som dem, der kender de her. Også hvis man bruger en iPad. Hvad er det så for en mikrofon, man skal bruge? Eller hvad er det for noget lys derinde på podconsult.dk? Har de også forskellige lysløsninger? De har nogle green screen. Det er svært at sige. Green screen setup. Og altså også noget videolys, man kan bruge til sin... til sin mobil, ring light, alle mulige forskellige tekniske løsninger. Det er altså ikke, jeg vil sige, det er ikke noget, jeg sådan jeg har ikke prøvet alt muligt af, fordi jeg bruger det jo ikke sådan til dagligt, men jeg ved, at man kan sådan sætte det sammen. Altså nu har jeg sat det her sammen, og det her, det fungerer fint til mobilvideooptagelser. Altså en udmærket klipsmikrofon, et nogenlunde stativ, og samtidig en mount til at sætte mobilen fast til stativet. Og så kan man sige, skal man bruge lyset udefra, men det viser jeg i den næste video. Så det her, det er et godt teknisk setup, og nogle gange vil man måske have
et noget ekstra lys, men det kan man altså også få derinde. Ja, det var det om teknik, og nu går vi videre til interview.